Så skal man vaske ens fingre. Det er lidt mærkeligt. Men så skal man så det papir noget. Så ja. Så skal det bare om at gå stærkt her. Så for eksempel, så tager vi det for eksempel. Ja, så tager vi alle hans nøgler. Det er så. Det. Så min tur her. Så tager jeg. Og hvis du så går ind på et eller andet her, så skal der bare dernede. Så kommer sådan her.